Er I klar? Så ret filmen Nu! Hallo, Esri! Modroom. Og i dag, der skal vi lave jackass. Nu er det en pinky-boy. Jeg løber lige med Nej, en løbehjul. Yahoo! Jeg giver dig en lille skub. Tobias, du skal gøre det igen. Gør det igen, så. Nej, for helvede. Pis. 3, 2, 1, nu! Hvor fedt. Nu vil jeg også have noget. I'm on my way. Efter smølfen. Lækkert. Ja, og du har Far, jeg slog min hoved. Jeg rød hjernerystelse. Jeg tog godt derfra. Det var derfor, hvor jeg gjorde det der. Lad mig se din mustache. Mm. Men han har faktisk hjernerystelse. Nej, det er bare en daglig morgenrutine. What the fuck? Tobias, du lige er en, der tager kørekort til traktor. Altså den der... Mom, min mor! Min mor! Nå. Men nu ligger der stribestange her. Oh! Yo! What's up, man? Vi går efter ham! I'm in my way! I'm in my way! Min bukse faldt. Løb, Elliot, løb! Ellers kommer jackass. Løb, løb! What's up, bitch? Me? Did you saw me? Der kan man drikke. Who the fuck er næste? Where is my phone? What's up, man? Oh, what the fuck? Hvilken TikTok? Wow. Hey! Så er du ude, hvad der skete. Mustache igen. Det var ikke for noget ved lyden. No. Nice. Er det for så op? Du kan se mig, jeg fløj 5 meter. Jeg Jeg skulle se min dæk, hvordan det så.